Don't be a dude. Gillette Venus. Be feminine. Hvad nu? Skat? Hvad? Don't be a dude. Gillette Venus. Be feminine. Er du ikke sød lige at tørre? Gud, hvad der røv. Ej, Brita! Hvad? Don't be a dude. Gillette Venus. Be feminine. Skål, Brita! Lad mig nu være. Først klikker du ind på don'tbeadude.dk. Nu gælder det om at finde ud af, hvor dudeish din veninde eller kæreste er. Det første du gør, er at connecte med Facebook. Du vil nu få et overblik over alle dine pigevenner på Facebook. Og du vil nu vælge den person, du vil bruge til forsøget. Du vil her blive bedt om at udfylde en række informationer. Har hun horn og armene? Hvad beder hun sine ben? På en skala fra hulemand til spædbarn, hvor meget hår har hun så? Tryk færdig for at komme videre. Programmet vil nu afsløre, hvor stor en procent dude du er, og generere et billede, der matcher til antallet af procenter. Klik på share-knappen i bunden og del det på din veninde eller kærestes wall på Facebook. Programmet byder på masser af eksempler af dudes, som for eksempel bibliotekaren, skipperen, skorstensfejeren og landsbypsykopaten. Begynd derhen og vær med i de mange timers spændende underholdning, der er at finde inde på don'tbeadude.dk. God fornøjelse, din kæmpe mand.